Vi har valgt medicinuddannelsen. For at komme ind på uddannelsen skal man have et eksamensbevis, det vil sige 9. eller 10. klasse. Du skal have en gymnasial uddannelse, HF, HHX, SCX, EUX eller EUD. Man tager uddannelsen på universitetet. Uddannelsens varighed afhænger af, hvad for en uddannelse man vil have. Har du taget bachelor og kandidat, har du en medicinsk kandidatgrad, hvilket tager 6 år i alt. Du kan læse på Københavns Universitet, Aarhus Universitet, Syddansk Universitet og Aalborg Universitet. Man har ret til SU under alle 6 år. Din startuddannelse, som er bacheloruddannelsen, har nogle specifikke adgangskrav. Du skal jo have haft dansk på A-niveau, engelsk B, matematik A, fysik B, samt enten kemi B eller bioteknologi A. Snittet, som du søger ind med, afhænger af, hvor du er i landet. Københavns Universitet 11,2, Syddansk Universitet 10,7, Aalborg Universitet 11 og Aarhus Universitet 10,7. Når du er færdig med din 6-årige uddannelse, aflægges et lægeløfte, og du må nu kalde dig læge. Når du er færdig med din 6-årige uddannelse, skal alle færdiguddannede læger trække et nummer. Det betyder, at der er et nummer på antal læger. Laveste nummer betyder, at du må vælge uddannelsessted først. For eksempel, hvis du trækker nummer 1, er du den første til at vælge dit uddannelsessted. Den efterfølgende er KBU, som er en klinisk basisuddannelse, der varer 12 måneder. Den er delt op i 2, og det betyder, at man har en kirurgisk del, som er 6 måneder, og en medicinsk del, som ligeledes er 6 måneder, der kan kombineres på alle måder. Når du er færdig med dit basis, skal du have en introduktionsuddannelse, og den vælger man efter, hvad for en hoveduddannelse, som man gerne vil have. Man har mulighed for at tage op til 4 introduktionsuddannelser, så du når at snuse til 4 forskellige specialer. Der er en 5-årsregel, som betyder, at du skal være i hoveduddannelse inden for 5 år efter kandidatuddannelsen. Man søger hoveduddannelse, og det kan være inden for de forskellige lærerspecialer, som er opdelt i medicin, kirurgi, onkologi, pædiatri, radiologi, gynækologi og kliniske specialer. Hoveduddannelserne kan tage op til 4-5 år. Så længe du er under hoveduddannelser, er du yngre læge. Når du så er færdig med din hoveduddannelse, er du speciallæge. Jeg sidder her sammen med Nina, som er Sofies mor og er læge, og jeg har fået lov til at stille hende nogle spørgsmål, som jeg lige vil stille. Hvordan synes du, det har været at læse medicin? Jamen, det har været, jeg vil sige, det er et rigtig, rigtig spændende studie. Man kommer sådan virkelig i dybden med hvert fag, så der er ikke sådan noget, der er overladt til tilfældighederne. Men man skal også gøre sig klart, at det er sådan et læsetungt fag, så der er rigtig meget at læse, og der er meget selvstudie. Så vi har faktisk ikke så mange undervisningstimer. Det er ikke helt rigtigt. Vi har egentlig også mange undervisningstimer i forhold til andre universitetsfag, så man skal regne med, at vi har ca. 30 undervisningstimer og lige så mange timer, man skal hjem og læse bagefter. Så det er i hvert fald en fuld arbejdsdag, hvis ikke mere. Der er mange eksamener, så sådan i snit så er der sådan mellem 6 og 7 eksamener per semester. Så igen, man skal være indstillet på, at man skal have god selvdisciplin, fordi det er så stort et pensum. Og man skal være indstillet på, at man skal til eksamen sådan løbende. Ja, hvordan er det i livet? Jamen det er også spændende. Det er måske meget utraditionelt, fordi at arbejdstiden de er meget skiftende. Jeg møder f.eks. ind til nattevagt fra kl. 4 om eftermiddagen, og så går jeg først hjem næste morgen kl. 9. Så det er sådan 17 timer, hvor du næsten er oppe, eller mange gange så er du oppe hele natten. Og så har du dagvagter, som starter kl. 8, og så går du hjem kl. 16 eller kl. 17. Og der er også stuegangsinstitution, så det er sådan meget skiftende, både arbejdstid, men også sådan meget skiftende, hvad det er, du laver. Så lige i øjeblikket, så er jeg jo på uddannelse i geriatri, som er ældresygdomme. Og når du er hoveduddannelse, så har du rigtig meget vagtarbejde, så det fylder meget. Og så kan man sige, at det er spændende også, fordi at
Det er også hårdt, fordi at du arbejder med rigtig syge mennesker, og du har døden tæt på hele tiden. Så det er jo ikke unormalt, at folk dør på sygehuset. Og det er jo både unge og gamle, selvfølgelig fleste ældre. Ja. Hvor meget tjener man i gennemsnittet? Jamen, og det er igen forskelligt afhængigt af, hvor langt du er i din uddannelse. Som ny læge, så har du en grundløn på, jeg tror, den er omkring små 30.000. Så er der faktisk mange tillæg, du får. For du får jo vagttillæg, altså nattetillæg og sådan lidt forskelligt. Så lønnen varierer også afhængig af, hvor meget vagt du har. Og så kan man sige, så stiger du igen, når du så har den første del efter basisuddannelsen, og så stiger du igen efter, når du har haft din introduktionsuddannelse, hedder det. Og når du er i hoveduddannelse, jamen, så har du så er din grundløn 45.000, så har du vagttillæg, og der er som sagt rigtig mange tillæg. Så det er svært sådan helt at sige, men sådan en snit 50.000, når du er færdig som speciallæge, så stiger du yderligere, og når du så bliver overlæge, så tror jeg, du rammer. Igen, når jeg siger 80.000, så svinger det også meget, fordi nogle de har måske dobbelt så meget, afhængig af hvor meget de arbejder. Så der om de løntrin, som jeg har nævnt. Ja. Yes. Kan du beskrive en almindelig arbejdsdag? Jeg kan beskrive en... ja, det kan jeg godt. Jeg kan beskrive det er selvfølgelig ikke ens, men... En vagtdag, ja, som vi har rigtig meget af. Altså, vi mødes til morgenkonference på medicinsk afdeling kl. 8:30, og der bliver man så lige briefet om, hvordan natten den er gået, hører om nogle dårlige patienter, og mange gange så har vi sådan en case. Det kan være en rigtig syg patient eller en meget sjælden patient, som vi så får fremlagt af vagtholdet. Så bliver dagens arbejde fordelt. Hvis der er sygemeldinger, så skal vi have tingene til at gå op, så alle funktioner bliver dækket. Og hvad der ellers er af informationer. Og når du så har været til morgenkonference, så går jeg over på intensiv. Og intensiv afdeling, det er jo så der, hvor de allermest dårlige patienter ligger. Og der går jeg så stuegang på de medicinske patienter. Og når jeg er færdig der, så er klokken ved at være middagstid. Så lidt afhængig af, hvad klokken er, så går jeg på modtagelsen, så går jeg ned for noget mad. Og efterfølgende så går jeg ned på vores akutmodtagelse, hvor jeg ser de patienter, som er kommet ind i løbet af dagen, og laver en plan for dem, hvad der skal ske, om de skal hjem, eller om de skal indlægges videre på afdelingen. Og så når klokken den bliver 4, så har vi igen sådan en eftermiddagskonference. Det er så der vagtholdet møder ind til dem, der skal overtage. De bliver briefet om, hvad det er for nogle patienter, vi har modtaget, om der ligger nogle dårlige patienter, som man skal være ekstra opmærksom på. Og også hvis der ligger dårlige patienter på afdelingerne. Så det er det, konferencen skal bruges til. Yes, men det var egentlig det. Og tak fordi vi måtte tale med dig. Så lidt.